skumfiduschallerne ved nogen, der ikke er ristet. Vi skal bruge de her skumfidusser. Vi har nogle små lodsedler her i vores lille kop. Og så her har jeg sådan nogle ting, vi kan dyppe dem i. Det bliver nok lidt sådan klamt, og vi har også sådan noget vand her, hvis det nu ikke kommer til at smage særlig godt. Så lad os komme i gang. Jeg glæder mig. Det gør jeg også. Lad mig starte. Hvad er det for en jeg fik? Hvad for en fik jeg? Jeg fik marmelade! Marmeladen er her. Yummy! Jeg skal lige lidt på min jobvidus. Ikke meget, vel? Ej, det kommer ikke særlig meget. Bare ikke lige mere end det. Det er simpelthen fint, det der. Det er en lille lort. Hvordan smagte den? Det var godt. Anbefaler, prøv at smage marmelade på en skumfidus. Det smager godt. Min tur. Ja. Nu skal jeg nok lige tage den. Hvad for en får hun? Det er så spændende. Jeg håber bare, at hun får noget, der smager helt vildt dårligt. Og det er mirakelvidt. Se, mirakelvidt. Det er vittigt. Lad os så se, hvad det giver af smager. Du skal lige have det her. Og her is the miracle. Jeg ved ikke helt, hvordan man siger det på engelsk. Det er jo bare sådan et skud. Sådan. Er du klar? Åbner vi lige lidt. Er du klar? Der er mirakelvidt. Prøv at smage, prøv at smage. Det skal ikke smage derhjemme. Du skal ikke. Det skal ikke smage derhjemme. Smager det lort til? Ja. Det smager bip til. Ja. Har du brug for noget vand? Jeg har mit eget vand. Nu tror jeg, hvis jeg begynder. Skal vi se, hvad det er for en? Hvad er det for en? Jeg fik Kai ketchup. Og det må være den store her. Nej. Hvad siger du om den? Hvad tror du? Nej. Glæder du dig? Det bliver sådan. Det bliver irriterende, det der. Meget. Men det dufter godt. Hvad det? Ja. Lad være med at prøve det her derhjemme. Ja, der er noget vand her. Og sådan. Lad være med at prøve det derhjemme. Lad være. Godt. Det var dig, der prøvede. Jeg kommer lige over til dig. Smagte det godt? Nej, det gjorde det ikke. Så er det min tur til at trække. For fanø. Den her. Hvad er det? Mayonnaise. Nej. Men det smagte rigtig godt med marmelade. Se. Bam, bam, bam. Lad os se, hvordan det smager. Bam, bam, bam. Det er det sande helvede. Lad os nu se, hvordan det smager. Kan du lide det? Og man må gerne spytte det ud. Forfærdeligt. Lad være med at prøve det derhjemme. Det smager af bip til. Det smager helvede til. Du glemte altså at sige bip. Det smager helvede bip til. Af bip til.
tur. Din tur. Vi skal have en. Tralala. Så se, hvad der er for en. Jeg fik ketchup. Ketchup. Tralalala. Nej. Det var det. Det her bliver det sande Helvede. bip. Det bliver det sandes helvede. Det bliver det sandes helvede. Vi vil sætte ketchup på. Det skal mere på. Okay. Tak. Ja, det smager. Og du tager, Ej, det ligner faktisk en lille bitte kage. du tager bare sådan hele skumfidusen, hvis du vil. Skal man prøve det derhjemme? Kan du lide det? Prøv det, du skal godt, fordi skumfidusen og ketchup. Det er faktisk godt. Okay? Nå godt, kunne prøve igen. Jeg glæder mig. Og nu skal du have remoulade. Det ved man ikke. Remoulade. Du har jo en hel masse på din tallerken. Så tager vi lige sådan der. Tager vi en skumfidu. Lidt mere. Så det går meget jatto på. Det er det fine. Prøv det hjemme. Det smager faktisk godt. Vi skal prøve det der med marmelade. Men I skal altså også lige prøve at have noget mere på. Nu prøver vi lige med lidt marmelade. Bare tage en hel masse på, det smager helt vildt godt. Vi skal lige lave en sidste skum. Man kan ikke tage noget af det. Wow. Du må gerne tage den der. Altså, så skal I tage resten med op. Det er helt i orden. Det kan I ikke have alt det her. Jo. Jo, det kan vi sagtens. Hvad med marmeladen? Skal jeg tage den med op også? Nej. Nej, den bruger vi. Den skal vi bruge. Ja. Koppen. Den skal jeg bruge. Marmeladen. Eller, Koppen, den bruger vi også. Hvad er det, I laver der? Skumfidusen channels. Nej, hvornår kommer du? Og nu til næste video. Og jeg skal nok huske også at lave en om min fødselsdag og min sommerferie. Jeg vil lave endnu en Skumfidus channel om, skal vi sige, 2 minutter. Farvel!